Til at starte med her, der har vi nogle to homologe kromosomer, og de danner, og de sæt, når, altså, de placerer sig tættere på hinanden, og når de gør det, så kan man risikere, at her der danner de så et par, og når de gør det, så kan de bytte fra sin mor, altså hvis nu siger, at det her det er morkromosomer, og det her det er far, så bytter de DNA fra mor og far, så et stykke fra far ryger over til mor, og tilsvarende fra mor til far. Og det kan vi så se her, det er det, der sker. Og det, der så sker nu, det er, at de her poler her, de bliver dannet med sådan nogle tændtråde, der griber ud efter de her kromosomer. Og normalt så skulle de ligge på ækvatorialplan, men det har vi så glemt her. Men de trækker dem her ud, og de her kromosomer her, de danner deres eget cytoplasma, så vi faktisk har to celler, og polerne de bliver opløst, som vi kan se her. Og nu har vi de her, som nu består af to kromatider, eller de her to kromatider, de reduceres til et enkelt kromatid, som vi kan se her. Og hvad vi ikke har med her, det er, at der faktisk også ligger poler herude, som trækker i dem. Derfor vender de sådan mod hinanden. Altså, de trækker i dem herude bag den sort her. De trækker dem hver sin tid, så de danner deres eget cytoplasma ligesom før. Så nu har vi faktisk, vi startede med en, men nu har vi 4 fuldstændig forskellige kønsceller, som alle indeholder det halve kromosomantal.